Var det så ikke nogen klinik ved du? Ja, der var en med lidt løbemål derovre. Fuck, de fik den. Der poppede den en. Jeg har poppet to nu. Jeg kan ikke høre, når du skyder. Det er mig, der skyder Skar. Nå, for helvede. That's why. Spørgsmålet er så, om jeg skal gå helt udenom, eller om jeg skal bare gå på sådan en klinik. Gå helt udenom, så er du sikker. Jeg ved ikke, hvor der er inde i klinik. Jeg står sikkert i en bagrum, og det er fandme hurtigt at løbe den vej forbi, hvis der er. Så bare direkte over garage. Du sagde, det var tre, eller hvad? Ja, men han dræbte den, de dræbte den ene. Okay. Nu synes jeg ikke, det er det så fedt et sted her. Der er metalstep igen. Men der er en med en lyddæmper i klinik. Ja. Jeg har stepstanden. Kan du høre, om det... Han hopper ud. Hvor er det? De er begge døde. Wow. Men der kan jo være, at der er flere derovre. Ja. Hvor skød du med den? Ude midt på vejen. Skynd dig at komme herover og samle dit loot op, og så kan vi gå efter ham i klinik. Damn, det der det var highlight værd, det skal ikke skrive ned. Så er du også step hernede igen? Ja, jeg ved det ikke. Fucking er det oppe i luften på den måde der. Åh, det er død han. Ja. Der er ikke nogen af dem dernede, der har lyddæmpe, vel? Nej. Jo. Ej, jeg så der så ikke helt lige på virkningen. Jeg har et klip. Jeg kan mute en. Her. Tak. Har du body armor? Ja. Der er en sandbag barricade nede i .
Lol, skal jeg ned og hoppe ned andet på vejen? Jeg dækker dig. Ja, jeg har lige sat den op dernede. Hold øje med døren, hoveddøren selv. Jeg dækker bagrummene og de andre. Yes. Du er alene rettet i small market. Ja, han er bag der, bag den der gamle truck. Okay. Hvad hed han? F-Stivule. Det er ikke ham, jeg kan mute. Okay, jeg kommer op igen. Han er